Et af de mest sikre beviser, vi har for, at klimaets forandring påvirker økosystemerne i det her landskab, det er, at jordbunden bliver varmet op. Vi har data, der viser, at temperaturen i jorden stiger hele tiden og har gjort det de sidste 25 år. Det påvirker det aktive lag, der bliver dybere, men det påvirker også mere dramatisk gennem, at der faktisk sker et kollaps af steder, hvor der findes iskiler i jorden. Og et sådan sted står jeg lige midt i her, hvor der har været iskiler, som har været fundamentet for jordoverfladen, som er tøet, og det har gjort, at hele jordoverfladen er kollapset. Vi kan se heromme bagved et vegetationsplot, som vi har undersøgt i alle årene. Vi har kigget på vegetationen fra år til år, hvor mange blomster der er, hvordan vegetationen har forandret sig. Men det har vi gjort i et helt fladt landskab. Det landskab, vi har heromme, hvor de her pinde står i jorden, det er sådan, som der stod ud her, hvor jeg står også for bare 3 år siden. Så havde vi en vinter med rigtig meget sne, og i forbindelse med, at alt det sne, det smeltede om foråret, så skete der en masse, da vandet det løb igennem her. Og blandt andet så gjorde det, at isen i jorden smeltede, tøede, og det gjorde, at hele det her område lynhurtigt kollapsede. Det skete inden for nogle få uger i den samme sommer. Så fra at have et helt fladt landskab, så gik vi til at have et sådan kollapset landskab, som jeg står midt i her. Og det er noget, som foregår her meget lokalt. Vi kan observere det meget tydeligt, fordi vi kender det her landskab så godt. Men det er også noget, der sker over kæmpe store områder i Arktis som helhed. I Sibirien og i Nordamerika har man store områder, hvor det her det sker som en konsekvens af permafrosten, der tør.